This lagoon. I feel the now you so beguiled. Even though you act so fine. And do such don't go sad. These are my boys, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Det bliver bare en helt fantastisk aften for dig, Gulja. Dit første kys. Men det var, hvad du sagde, at Slowmo havde sagt, at han ville kysse dig på vores dobbeltdate. Det gælder om ikke at fremtvinge det. Og op af dig selv, så kan intet gå galt. Min fars værdifulde statue! Vi må have udløst en forbandelse, der fik os til at bytte kroppe! Åh nej! Nu er drengene her! Luk op! I kan bare komme ind! Vi kan ikke lade Slowmo kysse dig! Mig! Cleo! Vi kommer! Vi må løse det her hen ad vejen. Hvad vil I piger have? Er du ved at blive syg eller noget? Hvad med en stor kop te? Gulja? Støn. Støn. Koffeinfri. Tjek i min taske. Se om der ligger noget, der kan bryde forbandelser. Jeg er ligeglad med, hvor dumme du synes, de lyder, Gulja. Hvad? Hør, mor mand, hun er helt vild med dig. Hvis vi kysser dem samtidig, så bliver det ikke akavet. Jeg ved, hvor meget dit første kys betyder for dig, Gulja. Det må vi spare på en anden gang.